Og ja, kommer der Premier League-serien, som i alle næsten samtlige år, jeg har lavet serien på min kanal, har været sådan en serie, jeg har startet i starten af FIFA, og så midtvejs igennem FIFA har jeg bare stoppet serien for no fucking reason, udover at jeg bare var mega inconsistent på YouTube. Og så har jeg så startet op igen og færdiggjort den, så det har ikke ændret sig i år, mine damer og herrer. Velkommen tilbage, vi kan se her. Vi har Aston Villa i den næste kamp. Jeg ved ikke rigtig, hvor fanden vi slap sidst. Det er så lang tid siden, og ja, jeg vil sidde her og love guld og grønne skår og sige, nu vinder vi tilbage, nu vinder vi alle bord. Nu lægger jeg videoer op hver anden dag med Conor Public. Ja, det er vi. Lad os nu lige se. Men i hvert fald, vi kan se i sidste episode, det kan jeg faktisk godt huske, det var her, hvor vi slog Everton 3-2. Var det ikke der, hvor Sieg scorede det der fuldstændig vanvittigt langskudsmål? Det mener jeg, det var i hvert fald. Om ikke andet, den her episode skal vi møde Aston Villa. Vi har Brighton, dem har vi ellers på programmet. Liverpool, West Ham. Okay, det kan noget. Det er lige før, jeg har lyst til at simulere de to første mod Aston Villa og Brighton, og så spille de to mod Liverpool og West Ham, hvis vi sådan skal køre nogenlunde fire kampe per episode. Jeg tror, det er det, vi gør i hvert fald. Så ja, yeah. Vi kan se stillingen her engang, bare lige for at få en god hurtig genopfrisker på det. 45 point fører ligaen sådan rimelig stabil indtil videre. Der er så 7 point ned til både Liverpool, Leicester og Man City. Så 7 point ned til dem. Ellers har vi United nede på 31, Everton nede på 27. De er sådan et rimelig godt stykke væk. Og hvor fanden har vi Tottenham og Arsenal? Det vil jeg gerne se nu. Tottenham på 9. pladsen, Arsenal på 15. Yikes. Ja, Arsenal ligger næsten lige så lavt på tabellen, som der er strøm på mit fucking på min controller. Oh well, jeg tror ikke, der er så meget for. Ja, lad os da bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og den holdopstilling, den kan vi se her. Det er så stærkt, som det overhovedet kan blive næsten med. Edward Mandi på kassen, Kyle Walker, Rüdiger, AC Spinazzola nede i forsvaret, Kante, Goretzka på den defensive midtbanen sammen med Hazard og Havertz på de to offensive midtbanen / kanter, kald det hvad du vil. Werner Lukaku, de kører op foran. Igen, vi simulerer kampen. Husk reglerne for, at jeg må først springe ind i kampen i... Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har sagt anden halvleg, eller jeg har sagt efter 60 minutter. Lad os sige efter 60 minutter så, for at gøre det lidt mere udfordrende, hvis det endelig er. Så jeg må først springe ind i kampen efter 60 minutter, så hvis vi får en sådan 3-0 efter 20 minutter, så er det lige meget. Så må jeg bare sidde og se videre. Så det gør vi. Så ja, lad os se, hvad der sker. God start. Ja tak. Lukaku, vores topscorer, ligaens topscorer, gør det til 1-0 efter 8 minutter. Og ja, hvor det smukt. Lukaku igen. Mwah. Det er godt, han kan finde ud af noget i spillet i det mindste. Ja, vi springer så lige lidt længere frem i kampen. Jeg synes bare, at vi skal tage et kig på statistikkerne. De taler for sig selv. 76% boldtid til os. 24 til Aston Villa. De har haft et enkelt skud. Jeg kan ikke huske, hvor der skud var i kampen. Vi har haft 9 skud, 4 chancer. Der var nogle store muligheder, vi har haft for os at gøre det til ja, 3-4-0, hvis det endelig var. Men well, jeg vil bare lige pause kampen en gang. Lige lave nogle udskiftninger og vise jer dem, som jeg egentlig altid plejer at gøre. Så jeg tænker, vi kører... jeg tænker, vi kører noget Pulisic top foran. I stedet for Lukaku. Vi kører... der kører vi ellers Mount ind i stedet for Hazard, og så synes jeg, vi kører Silva ind i stedet for Rüdiger. Oj, skal vi lige have en 3-0'er? Det skal vi da i hvert fald. Mason Mount gør det til 3-0 lige til allersidst. Kom nu, mand. Lækkert. Dejligt med et mål lige anhalder jeg også. Dejligt, det er Mason Mount. Det falder til os. En spiller, der er sådan lidt stadigvæk bænk. Lidt sådan rotationsspiller i hvert fald. Så ja, dejligt, han kommer på tavlen også. 3-0 ved vi her. Stenhamrende sikker sejr. Mason Mount og Lukaku med to basser også. Gør det til 3-0, og som I kan se, vi sad fuldstændig på kampen her fra start til slut. Ikke så meget komst der. 3 dejlige point. Og med det så står vi over for den næste udfordring, som er Brighton. Og vi ligger nummer 16. Ret langt ned. Igen en sejr til os er vigtig her. Også fordi City, altså Leicester City og Manchester City spillede faktisk uafgjort søger lige før. Så vi trækker lidt længere væk fra dem. 11 point har vi ned til dem nu. Eller 9 point hedder det, sorry. 7 point ned til Liverpool stadigvæk, som vi igen har i en indbyrdes kamp senere i den her episode her. Den her kamp mod Brighton bliver ligeledes bare simuleret. Og holdopstillingen til den kamp kan vi se her. Der er lavet nogle få ændringer i hvert fald på holdet, for at sige det mildt. Først og fremmest, men de står selvfølgelig som altid. Men så har vi faktisk smidt Reece James ud på højrebakken i stedet for Kyle Walker. Rüdiger som altid starter inden Silva. Thiago Silva får lov til at starte i stedet for AC for en gang skyld. Spinazzola kører igen som altid ud på venstrebakken. Kanté på en defensive midtbane. Han er også relativt fast mand på holdkortet her, men så er det så Ulder får lov til at spille en kamp. Det var egentlig bare fordi han kom inden
vi skulle spille kampen, og var sådan lidt, hey chef, jeg har været ret godt spændende på det seneste, vil du ikke give mig en startplads? Så sådan lidt, ja, yeah, shut the fuck up, men du får den alligevel, okay. Og så kører vi Hakim Ziyech på den offensive midtbane igen. Jeg kan bare huske tilbage den episode, den seneste episode, jeg lavede før den her, var Ziyech ret skarp, så jeg synes ikke, det er færdigt at give ham noget mere spilletid. Havertz kører igen på offensive midtbanepladsen, og som altid, de to foran, det er Werner og Lukaku. Det var ikke en så god start. Okay. Det er smukt. Ja tak. Godt spillet. 1-1 kommer vi på her. Kai Havertz. Lækkert. Haller bliver det ført til her. 1-1 som sagt. Dembélé scorede på deres eneste chance. Havertz scorede på vores eneste chance. Så ja, jeg er sådan lidt i tvivl om vi skal lave nogle ændringer. Jeg tror lige jeg venter lidt med det endnu. Ja tak! Scorede vi der? What? Det lignede slet ikke en position, at vi skulle til at score fra Kai Havertz, men... Vi tager det! Vi tager det! 2-1 til os! Come on! Oh my god. Reece James fik rødt kort. Han fik rødt kort. Hvad laver du, Reece James? For fuck's sake. Vi er nødt til at ændre fuldstændig på det her. Ned. Ja, alle mand hjem. Alle mand hjem. Hvis vi nu kører... hvis vi nu gør sådan der... Så smider vi en Marcos Alonso ud på højre bakken. Oh my god. Ej, vi kunne ikke, kunne man ikke smide Ziyech dernede? Ej, det er måske også dumt. Det kan godt være, han kan i virkeligheden sådan nogenlunde, og så alligevel faktisk ikke. Nej, ved du hvad, vi gør sådan her. Og så burde vi næsten køre en Kanté herop. Havertz rører vel så også ud i stedet for AC. Så har vi en udskiftning tilbage, og spørgsmålet er, om vi ikke lige skulle få en Kovacic ind lige for lidt mere defensiv stabilitet i stedet for, for Saul. Jeg tror, det er det her, vi gør. Og der blev ført af der, ja tak, vi vinder 2-1. Puha, det har holdt rigtig hårdt, men faktisk også fordi, det så jeg selvfølgelig ikke med, for jeg tager kun målene med her som highlights, men efter den udskiftning, efter sådan 56 minutter, så skaber vi så mange chancer. Altså, vi har sådan en 200-300% chance at være sådan lidt, hold da kæft, hvordan fanden blev du ikke scoret det, og du vidste, at vores spiller, det lignede bare, han stod sådan helt frit foran målet. Selvfølgelig bare lige med en keeper på, men alligevel, der var sådan lidt, okay, det var vildt, at vi ikke scorede flere mål faktisk, men det holdt hårdt, og igen, Brighton begyndte at skubbe op til sidst, fik et par gode muligheder, heldigvis blev det ikke til mere end det, vi vinder 2-1 her, og de der udskiftninger viste sig virkelig at være ret så vigtige. Det var faktisk, jeg er rimelig sikker på, det dem, der sådan ligesom lige carried os over i sidste øjeblik, og jeg er rimelig sikker på generelt også bare, at hvis vi havde stillet op lidt bedre fra start, så havde måske været mere komfortabel sejr. Sådan er det, vi vinder 2-1. Fortjener nok, helt klart. Lad os hoppe videre. Og med det, så er det også blevet nytår. Den 1. januar. Og, ikke nok med det, vi er i transfervinduet. Let's go! Det vil dog sige, at vi har fået nogle mails, som faktisk er lidt triste. Først og fremmest så har vi lige fået den her rapport omkring nogle ungdomsspillere. Der har med Luis Bravo. Ser ret cool ud, men altså... Ja, vi lader ham bare blive. Jeg skal ikke se, hvad jeg skal bruge ham til. Dog, så er der det her. Sauls låneaftale er udløbet, fordi Atletico Madrid har... De skriver her, desværre, eller vores direktør skriver, har desværre kontaktet mig igen angående den manglende spilletid til Saul under dennes lejeophold, eftersom situationen ikke er blevet bedre, har det givet os besked på, at de tilbage kalder ham. Jeg vil sige, altså, jeg har ikke selv valgt at leje ham, han var bare i klubben, da jeg startede karrieren, og det er ligesom i virkeligheden, han har ikke fået en skid spilletid næsten. At de så vælger at kalde ham tilbage på grund af det, I mean, det kunne lige så godt have gjort i virkeligheden også. De har valgt at gøre det her i FIFA i hvert fald, så ja, farvel til Saul. Det betyder vel egentlig også, måske vi burde kigge på at skaffe nogle flere spillere ind igen, bare fordi når jeg kigger på truppen, den er ret tynd, og specielt nu var Saul også væk, så det kunne være, at vi skulle tage et kig på det, men det kan jeg måske gøre i en senere episode. Om ikke andet, vi har en kamp mod Liverpool, jeg synes egentlig bare, vi skal ind og spille den. Jeg tror sgu egentlig bare selv, jeg stiller op i den bedste mulige holdstilling, vi har med. Men lige på kassen, Walker, Rüdiger, AC spiller skruer med i forsvaret, Kanté, Goretzka på midtbanen, Hazard, Havertz på offensiv, Lukaku batter op foran. Vi spiller igen mod Liverpool her på legendarisk. Om det er et dumt valg, det må tiden vise. Hvis jeg bliver kørt over, så er det, hvad det er. Vi prøver at få ud det. Jeg gider ikke at sætte ned på verdensklasse, for så har jeg bare på fornemmelsen, at det bliver alt for nemt. Så ja, sådan er det. Vi prøver at give det skud. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Åh
Oh my god, okay. God mulighed her til Fabinho første afslutning i kampen. De spiller en godt rundt her, Liverpool. Jeg kan ikke rigtig komme først på den der. Puh, hat da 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 da. Gode chance, de kommer til. Mané kan slet ikke ramme målet. Den er ligesom i virkeligheden. Det er godt spillet det her. Kai Havertz, let's go. Hvem har vi med her? Lukaku. Vi får den til Hazard i stedet for. Ja, tak mand. Gør det til 1-0. Let's go. Vores første chance i kampen. Første gang vi overhovedet er i Liverpools felt. Føler jeg næsten. Gør det til 1-0. Og det er altså på baggrund af en verdensklasse dribling af dribletur af, hvad hedder det, Havertz, der sætter Trent fuldstændig. Stikker Goretzka i dybden. Goretzka, ja, prøv at lægge den ind til Lukaku. Hazard foran i stedet for. Vi har to helt frie spillere inden for han, der bare kan sparke den nemt i kassen. Det var for nemt det der. Godt spil det her, Kai Havertz. Hvem har vi ind over der? Timo Werner. Jeg ved ikke, om det var den korrekte beslutning. Det viste sig at være, ja tak, Timo Werner med en hovedstødsmål simpelthen. Så har han set det hele med. Jeg var lidt i tvivl om, hvad jeg skulle gøre, da man skulle afslutte selv, lægge den bagerst, prøve at drible. Jeg var faktisk meget i tvivl. Igen, det endte med at være en rimelig fornuftig beslutning at tage der. Timo Werner igen står altså fuldstændig fri. Van Dijk af alle spillere, lad ham komme frit op til en hovedstød. Det burde slet ikke, altså det burde slet ikke kunne lade sig gøre, men ja, vi klarer ikke. Og så bliver førte af her ved halvlejen 2-0 står den til os. Igen, Liverpool har et par chancer, specielt i starten af halvlejen her. Men efter der, bro, det har altså vi har siddet fuldstændig på det. Jeg har scoret 2 mål, generelt haft godt styr på dem. De er ikke rigtig kommet til sådan de helt store chancer. Det er rimelig stabilt i hvert fald. Jeg tænker, en mand som Lukaku, han er rigtig træt. Derfor vil jeg gerne spare ham, skifte Pulisic i stedet for. Og Spinazzola er også ved at blive en lille smule træt. Han spiller også utrolig mange kampe, så det er derfor, jeg prøver at spare mange af de spillere, der spiller ofte. Som for eksempel Lukaku og Spinazzola. Smider altså Alonso ind i stedet på venstrebakken der. Så gemmer vi lige den sidste udskiftning. Ah, så kommer de alligevel igennem der. Åh, det er godt spillet. Der er ikke offside på Mohamed Salah. Sindssygt godt kommet ud af Edouard Mendy der. Så kan vi måske køre kontra til gengæld. Hazard her i dybden, helt fri, en mod en mod Alisson. Han skal bare lægge den til side her til Hvad der var Timo Werner. Okay. Det er så politisen ender til alligevel. Og han hopper simpelthen op foran Liverpool fansen og jubler. Det er utrolig frægt. Utrolig frægt lavet af ham. Jeg kan lide Pulisic. American. Han er bare fucking ligeglad, mand. Han er bare fuck hello, I'm Pulisic, I'm American. Yeah, fuck you guys. Og sådan noget, ikke? Det der jeg gør, det er klasse lavet af Hazard. Jeg troede lige, det var offside. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke er offside. Jeg tænker også, at Alisson når tatten. Det var jeg overhovedet ikke, der havde parret den ind. Men jeg skal ikke brokke mig. Vi får en 3-0 her. Stensikkert også oven i købet. Men det her viser også, hvor hurtigt det kan gå. Fordi igen, Salah har vitterligt en 1-mod-1 mod Mendy lige før. Hvor han så åbenbart tager sådan 5 touches for meget. Han kunne bare have sparket den ind. Så har den stået 2-1 nu i stedet for. Altså, det kan også gå stærkt. Så er Kai Havertz løbet her. Pulisic han er der igen. Han skal bare have den i dybden. Han får den også der. Pulisic 1-1 mod Alisson. Gør det til 4-0. Altså hvad foregår der? I swear to god den stod på legendarisk, right? Jeg er 100% på den stod på legendarisk, der gik igen. Det er nødt til at tjekke optagelsen igen. Fordi det her det er for nemt. Og prøv at tænke igen, jeg sad og sagde, ah, jeg ved ikke helt, hvis jeg sætter ned på vanskelighed, så bliver det måske for nemt. Vi prøver på legendarisk at få lidt udfordring. Well, bro, jeg får en 4-0 mod Liverpool. Sådan et af de bedste hold i ligaen. Altså det, I don't know, det havde jeg sgu ikke lige regnet med det der, men okay, 60 minutter spillet, og ja, lad os lige få lavet en sidste udskiftning, mens vi kan. Lad os smide en, Mason Mount ind i stedet for Havertz. Og det er så en god aflevering af Liverpool, okay, der kommer de sgu godt igennem der, men igen, Mendy, han er bare på plads derinde. Så kan vi køre et kontra her, det er flot spillet, Mason Mount bliver involveret her. Får den med sig. Skal han prøve bare at løbe ind til højre benet her. Afslutter selv Mason Mount. Altså, jeg aner ikke, hvad der foregår her igen. Bro, de har lige haft en god mulighed. Men de redder instant kontra. Bum. Så kører vi bare op. Score nu her til 5-0. Altså, bro, hvad foregår der? Så bliver vi også bare fløjt af ved nærmest lejlighed. Det gør der her 5-0, mine damer og herrer. Hvad foregår der? Sådan helt ærligt, det her burde slet ikke kunne lade sig gøre. Altså 5-0 mod Liverpool på legendarisk. Igen, jeg er 100% på, at jeg gik på legendarisk. Jeg er nødt til at tjekke ind igennem igen, fordi det giver ingen mening for mig, det der. Men vi er så helt.
Come on, ikke? Også bare fordi, igen, Liverpool havde faktisk et par chancer i starten. De havde et par chancer. De havde også igen den der Salah-chance, hvor der stadigvæk kun står 2-0. De kan gøre det spændende. Men så lader de os bare få chance efter chance. Altså, det var så nemt, det der. Hvad ender det så med? Hazard med et mål. Timo Werner med et mål. Pulisic kommer ind og scorer 2 basser. Mason Mount kommer ind og scorer en enkelt basser. Det kunne chance have været mere, hvis jeg... Igen, altså, det endte jo også bare med til sidst, at jeg var sådan... Altså, jeg tog stille og roligt på det, fordi... Bro, like, det der, det er sindssygt. Altså, fuldstændig vanvittigt. Og med det, så står vi over for West Ham i semifinalen i Carabao Cup'en. Og lad os lige tage et kig på, hvordan det ser ud der. Liverpool, hvad hedder det, spiller mod Southampton. De spillede åbenbart 3-3, I guess, i første kamp, går jeg ud fra, det må være. Vi skal møde West Ham her i den anden semifinal, så ja, vi kommer til at møde Liverpool, eller Liverpools B-hold. Okay, den joke er død for sådan 5 år siden, men anyways, West Ham skal vi møde her, det bliver en utrolig spændende kamp. London Derby, let's go. Overtopstillingen, den har vi her, og den er reservespækket, så er det bare siger spar 2. Vi har altså Kepa på kassen allerede først og fremmest der. Han står selvfølgelig alle cupkampe for os, så det er så nemt. Reece James har vi på højre bakken. Rüdiger kører som halvtid på standardbakken. Der er ikke så mange andre muligheder. Vi har ham, vi har Silva, vi har AC. Det er sådan pretty much det, vi har faktisk at gøre godt med. Så har vi så også Silva, der får lov til at starte på den anden centrale bak. Og så har vi Marcus Alonso, alle spillere. Yes sir, ude på venstrebakken. Han kører igen i dag. Kante på den defensive midtbane. Kovacic får lov til at starte også. Hakim Ziyech og Mount på de to kanter også. Hov, sorry, jeg tror, jeg kommer til at ramme min mikrofon der. Ziyech og Mount kører ud på kanterne. Pulisic hvor du starter op foran i stedet for Lukaku, og Werner er som altid også oppe foran. Så ja, det bliver utroligt spændende. West Ham skal vi møde her. Let's go. Godt spil det her. Mount kommer ind til højreskøjten. Prøver afslutningen. Okay, Adeola, han tager den. Det er godt spillet. West Ham, hold da op. Okay, de går på etteren der. Yikes, det var godt spillet. Godt mål, de scorer os. Det ser vi den Chris Wood af alle spillere. Okay. Ja. Nu synes jeg ikke, det er så fedt længere. Oh my god, jeg troede lige, den gik ind. Jeg prøvede bare random skud fra med Kovacic. Det var ikke, fordi den manglede utroligt meget, den der. Prøv at se, munden nærmest stykker på lige til sidst. Okay, det havde været et vildt mål, hvis der var gået ind den der. Spiller godt rundt her. Timo Werner. Over til højre billedet. Der skal den være der. Oh my god, er det Ogbonna, der redder ind på stregen eller sådan noget næsten. Vi har en mulighed nu her måske. Ah, goddammit. Uff, godt spillet her. Godt taget Kepa. Nej, det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Oh my god. Ah, fuck. Det er godt spillet det der West Ham, men dumt, vores forsvar også spillet tyndt der. Hvad foregik der lige der? Ej, vi skal blive så meget bedre til at skille os af med bolden der. Det er godt spillet West Ham igen. Hold nu kæft, vi bliver spillet tyndt, mand. Godt taget at kæmpe den her omgang. Kom så, et lille mål inden halvlejen kunne være lækkert. Hvis vi kan finde nogen. Og give den videre til. Får den her. Pulisic afslutter. Og får hvad? Får de åndspark. Og jeg tror det er fordi Suchek får et gult kort for en fordel. Altså han gav for... Okay, jeg troede lige han dømte straffespark for et eller andet, jeg ikke anede. Okay, det var fordi Suchek lavede et frispark, før han fik gult kort for. Lad os se om vi lige kan få en mål inden halvlejen her. Det kunne altså være lækkert. Come on. Mason Mount. Vinder den her. Rüdiger. Med en afslutning. Ja, okay. Well... 2-0 vi bagud her, det er ikke kønt, men på den anden side, altså, jeg synes egentlig ikke, vi er så langt fra igen, fordi West Ham har nogle gode chancer, men vi har selv mulighederne, vi kunne sagtens også have scoret på et par hister her, så ja, men det viser bare lidt præcis det, jeg snakkede om før med Liverpool. Vi spiller mod Liverpool på, igen, hvad jeg er rimelig sikker på, er legendarisk. 5-0 vinder vi, uden nogen problemer, så er vi bagud 2-0 til West Ham ved pausen. Jeg ved selvfølgelig godt, det har nok også det har meget at gøre med, at vi spiller med reserverne, men alligevel. Jeg tror, det er nok en... Nej, ved du hvad? Lad os vente med at lave noget udskiftning. Der er ikke nogen grund til at gøre det nu. Der er også 2 kampe, skal I huske på. Der er returopgøret, så det, der er ikke noget, der er afgjort nu. Vi skal få bare lidt enkelt mål. Måske endda 2, så kunne det være lækkert. Så ja, lad os bare fortsætte sådan her.
Okay, Timo Werner. Godt træk her. Kommer udenom spilleren også der. Afslutning, Timo Werner. Og oh, come on. Pulisic på returen, og der er ikke offside. Ja tak, come on. Det var lige præcis det, jeg efterspurgte. Og lige præcis derfor, jeg ikke valgte at lave nogle udskiftninger. Fordi jeg synes faktisk godt, at vi havde spillet til det. Det der, det er godt lavet Timo Werner. Rigtig uheldigt, at han rammer overlæggeren på afslutningen. Den sidder ellers utrolig godt. Har power, altså har hvad hedder det, placeringen. Den har farten og det hele. Den er bare lige løftet en lille smule for højt, men Pulisic kommer op, vinder hovedstødet over. Og Bonner er alle spillere i, hvad hedder det, på reposten der. Det kan også noget. Vi tager det med. Godt spillet det her. Timo Werner, trækket. Ja, Zuma, han er helt sat. Come on, Timo. En mod en mod keeperen. Den skal være der. Come on, man. Der får han sit mål. Let's fucking go, Timo. Og det var det, jeg sagde. Kan vi lige få et par basser? Selvfølgelig kan vi det. Come on. Igen, den der vending, han op på Zuma. Oh my days. Sit the fuck down, Zuma. Din fucking cunt, man. Han siger bare farvel og tak. Afslutningen der fejler ingenting. Let's go. Ej, det er godt spillet det her. Oh my god, Kepa, en redning, det der det er. Fuck, hvor er det godt taget, mand. Kommer, han må ikke komme ind til afslutningen der. Han må ikke komme igennem så let. Hvordan er det så let for mig at komme igennem? Jeg fatter det ikke. Jeg går så op på kroppen af dem. Jeg forstår ikke, det skal være så let for mig at komme til en chance. Oj, måske vi lige kunne nå en sidste chance her. Mason Mount, come on. Jeg prøvede at lave en finte. Først så lavede jeg en finte, så lavede han ingenting. Så trykkede jeg aflever, så afleverede han ikke. Okay. Well, kampen slutter her. 2-2 bliver den altså. Vi laver et comeback igen. Bagud 2-0 ved halvlejen. Jeg siger, jeg tror på mine 11 spillere inde på banen. Og det var der god grund til, at vi kommer tilbage 2-2. Og Kepa står en fantastisk anden halvleg også. Har redning efter redning efter redning. Selv i første halvleg, det skal han op med en enkelt en også. Eller han dæste op med nogle stykker, men i hvert fald en, der var highlight værd. Så ja. Faktisk ordentligt set, godt tilfreds. Igen, husk på det, Carabao-koppen, det vil sige, at der er et returopgør. Så 2-2 er et utroligt godt udgangspunkt. Og med det så er vi nødt til, hvad der nok er den første kamp for os i, hvad hedder det, FA-koppen i denne sæson. Det er mod Crawley Town. Den kamp skal vi dog ikke spille i den her episode her, fordi, mine damer og herrer, det var allerkommester i den her episode. Igen, vi fik simuleret de to første kampe, spillede de to næste, hvor vi smadrede Liverpool og lavede et fint comeback mod West Ham. Så ja, vi fik vist gode figurer her, fik vist os fra vores bedste side. Det kan også noget. Så ja, det var det for den episode af Conor Premier League, mine damer og herrer. Allerede så kan jeg sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til vi som jer. Og vi ses.